Her har vi et klam regnorm. Og se den der. Den ligger under pinden. Ikke en sten, ikke en sten. Nå, det må de ikke se mere. Her, du kan vi ikke få rykket den her. Bare skub den væk. Du kan ikke lægge vægten over på den, væk. Jeg tror, der har ligget en. Ja, det tror jeg også har. Ej, hvor ulækkert. Vi sidder den sikkert under stenen. Jeg kan se en, der kravler ud i der. Og det er... Er den stor? Filme derovre. Hvor, Kirsten? Lige der. Der, jo lige der. Så hiv dem op. Nej, jeg ved ikke. Jo, her, så hold den her. Så finder jeg lige nogle ting. Jeg finder mere. Ja. Ej, se, den har ligget lige der regnormen på stenen. Kom her, mand. Ja.